alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg filme en konfirmations-Q&A. Jeg lavede godt nok sådan en alt om min konfirmation for cirka 3 år siden, men jeg tænkte, at jeg ikke ville lave det igen, fordi det var sådan lidt måske at gentage mig selv. Så det var bedre, at jeg lavede en Q&A, hvor I ligesom kunne få svar på nogle af de spørgsmål, I måske sådan gik og tænkte over. Men ja, jeg har egentlig bare lagt det her billede op på Instagram, som er mig i en konfirmationskjole. Ja, det var så mig, der blev konfirmeret. What the fuck? men der er egentlig bare kommet en del spørgsmål, og jeg tænker egentlig bare, at jeg vil gå dem igennem, og så håber jeg egentlig bare, at jeg kan bruge svarene til noget. Første spørgsmål, det lyder, hvad frygtede du mest op til din konfirmation? Jeg tror ikke, at jeg som sådan, hvis jeg siger sådan, at jeg frygtede noget vildt. Jeg tror måske mest, at jeg sådan frygtede, at mine forventninger ikke levede op til dagen. Jeg måske ville ende med at blive skuffet. Men jeg synes helt klart, at hvis man frygter noget, så skal man gå til sine forældre eller sådan ens nærmeste om, hvad det er, man måske sådan er lidt bange for. Fordi jeg synes ikke, at der er noget sådan rigtigt at være bange for. Jeg synes bare, man skal tage dagen, som den kommer. Og som regel så har man en rigtig god familie, der ligesom har styr på det hele, så der burde ikke ske noget sådan forfærdeligt. Jeg synes egentlig bare, man skal tage det stille og roligt og nyde dagen og være afslappet og tænke på, at der er nogen, der ligesom har sørget for at holde den her fest for dig, og det er ikke dig, der skal sørge for ligesom at holde festen, eller hvad man siger. Så jeg synes egentlig bare, at man sådan skal tage det stille og roligt, og så må man snakke med sine forældre eller nogle andre, hvis der er noget, man sådan virkelig frygter. Og så er der en, der spørger, om jeg selv holdt en tale, eller om jeg havde lavet en sang som en tak. Og jeg holdt en tale. Jeg ville bestemt ikke kunne lave en sang, fordi jeg er sådan ikke særlig kreativ, synes jeg. Så det at lave en sang, det ville nok tage længere tid, end at lave en tale. Ej, men jeg havde også valgt, at jeg ville ligesom holde en tale, fordi jeg følte, at jeg kunne sige noget mere igennem en tale, i stedet for en sang. Fordi en sang, der kan det nemt blive sådan meget mos sammenagtigt. Man kan ikke sådan helt beskrive sine følelser osv., som man kan igennem en tale. Så derfor valgte jeg at holde en tale, og så følte jeg egentlig bare, at jeg havde en masse at sige. Og ja, og så synes jeg egentlig også bare, at jeg følte mig ikke tvunget til at holde noget, men jeg følte ligesom bare, at jeg havde pligt til at holde en tale. Jeg er selv ret meget modstander af folk, der ikke holder noget som sådan, fordi at jeg synes, at det er en dag, og folk er kommet og givet dig gaver osv., så man bliver nødt til at give en eller anden form for tak, om det så er en tale eller en sang, eller om man spiller et nummer på sit klaver eller et andet instrument, eller synger eller et eller andet. Men jeg synes egentlig bare, at man skal holde en eller anden form for takke. Tale-agtigt et eller andet. Det er selvfølgelig op til en selv. Og så er der en, der spørger, hvad det bedste ved min konfirmation var. Det synes jeg, det er svært spørgsmål. Jeg synes generelt bare, det hele var rigtig godt. Jeg havde en rigtig, rigtig god dag, og den levede også op til mine forventninger, synes jeg. Det gik meget hurtigt. Ellers så synes jeg, det var rigtig god. Der var rigtig mange gode overraskelser osv. Så jeg tror bare sådan, det var det hele-agtige. Og så er der en, der spørger, hvad det var, jeg ønskede mig i konfirmationsgave. Og det er et rigtig godt spørgsmål, fordi jeg ønskede mig selv ikke rigtig noget. Jeg valgte egentlig bare at ønske mig penge, fordi det var sådan nemt. Og jeg er generelt bare personen, der godt kan lide at have penge mellem hænderne. Og så siger jeg, det var nemmest bare at få en masse penge, og så selv kunne gå ud og ligesom bruge dem bagefter på det, man lige havde lyst til, i stedet for at man fik en masse små gaver, og så man måske hellere havde haft nogle store ting. Nu købte jeg for eksempel nogle ret store og dyre gaver for mine penge, hvor at jeg ville nok have fået mindre gaver, hvis jeg sådan havde ønsket mig en masse ting. Det eneste, jeg sådan ønskede mig, det var et par løbesko og et ur, tror jeg. Og det var sådan nogenlunde det. Men jeg ville nok have ønsket i dag, at jeg havde ønsket mig en taske eller sådan noget. Og så er det et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Hvis man får sin menstruation i kirken, og man ikke har haft den før, hvad gør man så? Og det kan selvfølgelig være lidt nederen, hvis man får det. Men jeg synes ikke, at man sådan skal frygte det, fordi første gang, man får sin menstruation, der plejer den som regel ikke at være særlig kraftig, så chancen for at bløde igennem, den er nok ret minimal. Du vil nok højst sandsynligt opdage det, før at du ligesom før der ligesom skete et eller andet. Men hvis man virkelig, virkelig, virkelig frygter det, så synes jeg helt klart, at man skal snakke med sin mor om det, eller bare sådan, ja, købe et bind eller en trusseindlæg og tage i ligesom sin trusse. Fordi så er man sikret, og det synes jeg helt klart, at man skulle gøre, hvis det er, at man er, hvis nu, at den lige pludselig skulle komme. Så det er nok sådan mit råd, tror jeg. Og så er der en idé til, hvad man kan gøre ved sit hår. Og det er meget individuelt, synes jeg, hvad det er, man skal gøre ved sit hår. Jeg havde selv krøller, og det var rigtig glad for, at jeg havde. Men jeg synes også, det er super, super, super fint med glat hår, og så bare en anden slags flætning eller sådan noget. Der findes også en masse YouTube-tutorials på hår, så det synes jeg helt klart, du skal ind og kigge. Ellers så kan du jo spørge din frisør, hvad han eller hun synes, du skal have gjort ved dit hår, og så kan I jo finde ud af det i samarbejde. Og så er der en, der spørger, om det var pinligt, det dem, der holdt tale, sagde. Og altså jo, det var da lidt pinligt, men jeg havde sådan lidt forberedt mig på det, altså. Man skal bare forberede sig på, der kommer nogle pinlige ting den dag, og det er sjovt. Alle griner af det, altså. Jeg synes, det var sjovt. Så er der en, der spørger, om der er noget, jeg vil lave om ved min konfirmation, hvis jeg kunne.
Det tror jeg faktisk ikke. Måske lidt mit outfit. Jeg ved det, jeg er faktisk ret glad for det outfit, jeg havde på, så det er ikke sådan... Altså, jeg havde nok valgt noget andet i dag, men... Nej, jeg tror faktisk ikke, der er noget som sådan. Jeg synes egentlig, det var sådan... Ja. Det var en god dag. Og så er der en, der spørger, hvilken jakke jeg havde på. Og det var faktisk meningen, at jeg først skulle have sådan et sjal-agtigt på. Men det valgte jeg ikke at ville have, fordi jeg synes, det var sådan lidt for fint. Så jeg valgte at bare købe en hvid cardigan i stedet. Og det var bare sådan en til 80 kroner i H&M eller sådan noget. Og den havde jeg bare lige på i kirken. Og så, ja, det synes jeg egentlig bare var super fint. Og det var bare lige sådan til, hvis der var lidt koldt. Der var i hvert fald lidt koldt den dag, hvor jeg blev konfirmeret. Så ja, jeg havde bare en hvid cardigan på. Jeg synes også, det er super pænt med sådan en eller anden cowboyjakke eller sådan noget. Og så er der en, der spørger, om jeg havde et tema til min konfirmation. Og ja, jeg havde vel sådan et lyserødt-agtigt tema med blomster. Og ja, jeg synes bare, at lyserødt, det sådan passede rigtig godt ind i en konfirmation. I hvert fald en piges konfirmation. Så det var egentlig bare lyserød og hvid, der sådan var mit tema. Og så er der en, der spørger, hvor mange gæster jeg havde med. Og jeg havde 33 med eller sådan noget, og det var... Det var ikke så mange faktisk i forhold til, hvad mine venner sådan ellers havde med. Men jeg synes, det var en fin chat, og jeg er glad for dem, jeg havde med. Og så er der faktisk et rigtig godt spørgsmål, for det ved jeg, at der er mange, der døjer med. Og der er en, der spørger, hvad skal man gøre for at få sine krøller til at holde hele dagen? Det vi gjorde, altså nu har jeg generelt et ret nemt hår, der både kan holde med krøl og glat hår hele dagen. Men for at være sikker, så tog vi, at ved hver tot, vi krøllede, så sprayede vi den med hårlak, og så krøllede vi den, og så sprayede vi den igen med hårlak. Det blev også godt nok virkelig stift mit hår, men det holdt, og det holdt sådan sindssygt godt. Så altså, det synes jeg helt klart, det er et tip. Og så er der en, der spørger, hvad det var, vi fik at spise til de forskellige retter. Og til forret, der fik vi skals med høns, skal med høns, jeg sparer, what the fuck, det er sådan min livret, så det skulle vi selvfølgelig have. Og så til hovedret, der fik vi oksemedaljon, tror jeg, med sådan stegte kartofler eller sådan noget, og så noget salat og... Viskesovs, så smagte rigtig godt, og det var sådan portionsanrettet, så det var ret lækkert. Og så til dessert, der fik vi is, vaniljeis med jordbær og chokolade lavakage, som er sådan en chokoladekage, hvor der så der ryger smeltende chokolade ud af, og det smagte bare sindssygt godt. Det var virkelig, virkelig en god menu, jeg havde sådan bikset sammen der, synes jeg. Og så er der en, der spørger, hvilke sko jeg havde på, og jeg havde et par... sådan, hvad hedder det, sølvballerinasko på, og det var egentlig bare, fordi jeg ikke ville have højhæl på. Jeg synes, det var sådan... Jeg følte mig ikke gammel nok til at have højhælet på. Lad os bare sige det sådan. Og så er der et spørgsmål, der lyder, har du et råd til, hvis man er nervøs om sin konfirmation? Og mit råd, det er egentlig bare, at man skal være helt afslappet og bare tænke, at dagen den bliver super god, og jeg synes virkelig, virkelig ikke, der er noget at være nervøs for, fordi... Hvad er det værste, der kan ske? Altså, ikke rigtig noget. Jeg kan i hvert fald ikke se noget slemt, der kunne ske. Men hvis du virkelig, virkelig er nervøs, så synes jeg, at du skal tale med dine forældre om det. Fordi det kan være, at de ligesom kan få dig sådan lidt ned, hvis der er et eller andet om maden eller et eller andet, som de måske har styr på. Så synes jeg helt klart, at du skal snakke med dem om det, så de ligesom kan få sådan aftalt hele på plads og så videre. Men jeg synes ikke, der er noget at være nervøs for. Jeg synes bare, at man skal... Tag det afslappet og nyde dagen og tænk på, at der ligesom er kommet nogen for at fejre dig, og det er din dag osv. Så ja. Og så det allersidste spørgsmål, det lyder, hvorfor valgte du at blive konfirmeret og ikke non-firmeret? Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Jeg tror, at jeg blev konfirmeret, fordi at det var ligesom en tradition. Jeg følte ligesom, at jeg skulle sådan følge den her tradition. Jeg har overhovedet ikke noget imod dem, der sådan bliver non-firmeret, og jeg har aldrig selv sådan skænket tanken sådan... om jeg skulle non-firmeres eller ej. Jeg tror bare sådan lidt, det har ikke rigtig været et valg. Altså, jeg tror ikke, mine forældre sådan ville have noget imod, hvis jeg valgte at blive non-firmeret. Men det var bare ikke noget, vi snakkede om som sådan. Det var egentlig bare sådan lidt en selvfølge, at jeg skulle konfirmeres. Og så har jeg jo altid bare gerne ville det, siden jeg var lille, når man har set de der kjoler og så videre. Så jeg tror lidt, det var den der prinsessedrøm-agtig. Men ja, jeg tror bare, det var sådan lidt med at følge traditionen, eller hvad man siger. Jeg synes i hvert fald, det er vigtigt nogle gange at holde fast i de danske værdier og traditioner, så det synes jeg egentlig bare, det skal man lidt gøre. Selvfølgelig, hvis man er mega modstand af kirke og så videre, så synes jeg ikke, man skal gøre det, fordi så er der ikke nogen grund til det. Og jeg har ikke noget imod kirke, og jeg synes, det er super fint at gå i kirke og så videre, men jeg er ikke super troende, så altså... Ja, det her det var egentlig bare alle jeres spørgsmål. Jeg håber rigtig meget, at I fik sådan en svar på jeres spørgsmål. Og hvis I ikke gjorde, så må I meget gerne skrive et spørgsmål nede i kommentaren eller nogle flere, så skal jeg nok få svaret på dem. Og så håber jeg egentlig bare, at du får en mere god konfirmation, hvis det er, at du skal konfirmeres i år.
Og så håber jeg egentlig bare, at du kunne bruge den her video til noget, og giv den meget gerne et like, hvis du kunne lide den. Og skriv meget gerne en kommentar til, hvad du synes om videoen, og så ses vi egentlig bare med næste video. Hej!